Goddag, jeg vil snakke om appetitregulering. Før vi begynder, skal vi lige have nogle begreber på plads. Det første af dem er sult. Sult er trangen til at spise, og den er ikke selektiv. Det er et fysiologisk behov, og du kan ikke selv bestemme, om du er sulten eller ej. Det styrer din krop for dig. Mæthed er lidt tilsvarende sult. Det er dog tilstanden uden trang til at spise, men igen er den ikke selektiv. Du kan ikke selv bestemme, om du er mæt. Der er to former for mæthed. Akut mæthed, hvilket er den mæthed, der indtræffer, imens vi spiser, under måltidet, og den postindigestive mæthed, som indtræffer mellem måltiderne. Appetit er det tredje begreb, vi snakker om. Det er betegnet som lyst til at spise eller velbehag forbundet med at spise. Den er selektiv og styres af interne eller eksterne faktorer. Det vil sige, hvis du har lyst til et stykke chokolade efter aftensmaden, selvom du lige har spist, så er det din appetit, der styrer dig der. Du har ikke fysiologisk set brug for et stykke chokolade, men det kan være, at du har lyst til det. Aversion er noget lignende. Det er dog bare den manglende lyst til at spise, eller ubehag forbundet med at spise. Selvom du måske har brug for mad, er det ikke sikkert, at du kan spise noget, eller føler, at du kan spise noget. For eksempel, hvis du har det dårligt. Den er igen selektiv, og den kan du bestemme selv, og styre over selv. Sult og mæthed, det bliver styret i hypotalamus i vores hjerne, i de to områder, der hedder sultcenteret og mæthedscenteret. De ting, der primært styrer vores sult og mæthed, er smag og tykning og synkning i maden, som sjovt nok foregår i munden, og fyldt udspillet mavesæk og tom mavesæk, som foregår i mavesækken. Smag, tykning og synkning sender signaler op til mæthedscentret i hypotalamus, som får os til at føle os mætte. Det samme gør en fyldt eller udspillet mavesæk, og mens en tom mavesæk sender signal til sultcentret om, at vi har brug for noget. En fyldt mavesæk betyder ikke nødvendigvis, at vi er mætte. Det betyder, som sagt, at vi har fyldt mavesækken, men ikke nødvendigvis, at vi har fået nok mad, der kan tilføre os den nødvendige energi. Udover de fysiologiske reaktioner, som jeg snakkede om lige før, er der også tilladte reaktioner, som kan påvirke vores sult- og mæthedscenter. Dem er der faktisk en hel del af. Lugte. Vi kan lære en lugt. Vi kan lære, hvis noget lugter godt, har vi lyst til det. Hvis det er noget, vi kan lide, så kan vi genkende lugten, og så kan vi blive sultne på den måde, eller få appetit. Socialt samvær er også en stor del af det, især her i Danmark, for eksempel til juletid. Det er tit et pres på folk, nærmest. Når man sidder og mødes, så spiser man tit, og når man spiser sammen, så kan man ikke rigtig lade være at tage noget. Man er nødt til lige at tage et eller andet. Og på den måde, så kan man risikere at komme til at spise, selvom man egentlig ikke rigtig er sulten. Der er også nogle mennesker, der trøstespiser. Hvis de er triste eller har det dårligt, kan de risikere at spise ekstra meget, selvom de egentlig ikke har brug for det, og der er ikke nogen grund til det. Størmangel og stress kan også være et problem, da de kan medføre, at vi overhører vores naturlige appetitreguleringssignaler. Derudover findes der også anoreksi og lignende, som simpelthen er psykiske sygdomme og problemer, som gør sådan, at man enten ikke spiser, eller man spiser for meget. Til sidst har vi sultestrække, som er, når et menneske bevidst vælger at ignorere de appetitregulerende signaler. Der er flere forskellige stoffer i blodet, der kan påvirke vores sult og mæthed. Den, der primært gør det, er nok glukose og insulin. Glukose og insulin har begge to det til fælles, at hvis der er en høj koncentration i vores blod, aktiveres vores mæthedscenter, og vi bliver sultne. Hvis der er en lav koncentration i blodet, aktiveres vores sultenhedscenter, og vi får besked for, at vi ikke har brug for mere glukose eller insulin. Derudover er der også grelin, som er et appetitfremmende hormon udskilt i mavesækken, som hele tiden bliver udskilt i enten større eller mindre mængder. Det bliver udskilt i større mængder op til et måltid, og mindre mængder efter et måltid. Det giver mening med, at vi er mere sultne lige inden vi skal spise, end vi er. Det sidste stof, jeg vil snakke om, er klotokinin, som udskilles fra tarm under fordøjelse, og leptin, som udskilles fra kroppens fedtceller under fordøjelse. Disse påvirker begge to vores mæthedsfornemmelse. I evolutionen har vi haft virkelig brug for en appetitregulering, fordi når man er en hulemand i
meget længe siden i hvert fald, og man skal finde mad, så er det sjældent, at man har mad. Det er meget mere ofte, at man ikke har noget mad. Så derfor er det vigtigt at få en regulering, som siger, at så snart der er mad, så spiser vi det. Snart der ikke er mad, så gemmer vi på det. Det kan vi se også i dag, hvor mange tykke mennesker, eller overvægtige mennesker hedder det, ikke, eller kan have svært ved i hvert fald at lade være med at spise, fordi det er den her appetitregulering, som kan være med til at skylde, at det siger til dem, deres indre, at de er nødt til at spise, selvom de egentlig ikke tænker det, men fordi det ikke er et selektivt behov. Det var alt, hvad jeg havde.